så er jeg nået til Kulturstationen, hvor jeg synes, vi har fået skabt nogle rigtig gode rammer for, at børn og unge kan udvikle deres talent. Uanset om det handler om, at de er gode til at tegne og male, eller danse, eller lave teater, eller spille musik. Og jeg synes, det er vigtigt, at der er mulighed for, at de kan udvikle deres talent, men også for, at de kan være med i et kreativt fællesskab. Det er også sådan, at vi i Horsens Kommune kunne gøre, tænker jeg, noget mere for børne- og ungekulturen. Vi har nogle børneteaterfestivaler og andet, men jeg tror, vi kan gøre endnu mere. For eksempel, hvis man nu kigger på rammerne her, der er en scene, men ja, kunne det ikke blive et rigtig spændende rum her? Jeg vil gerne arbejde for, at vi får udviklet et udemiljø heroppe. Generelt synes jeg, at kultur er vigtigt, og det skal være for alle aldre, der skal være noget til den brede smag, men vi må også godt være modige og lave kultur med kant. Og det skal ikke kun være i Horsens, det skal være i hele kommunen.